Signe, du kom til Danacop Academy, og du har boet her mindre end et års tid. Ja. Nu har du så fået tilbudt en ungdomskontrakt, som du har skrevet under på. Ja. Hvad var det for en følelse at få det her tilbud stukket i hånden af vilje, og egentlig godt have dig på kontrakt nu også? Jamen, først og fremmest blev jeg mega beæret og rigtig stolt over mig selv, at Fortuna rigtig gerne vil tro på mig, og vide, at jeg godt kan noget med fodbold. Det var en sindssygt god følelse at få, så jeg er rigtig glad for at få lov til at få den her mulighed. Og i dag, der skal vi fandme gå ud til den her kamp her, som om de skal kunne se, at vi har forbedret os. Vi skal kræve, vi skal forlange noget af hinanden. Angriber, I holder længden så lang tid som overhovedet muligt. Dun og Lorentzen. Når der er behov for at få jer, der er en, der skal have jer at spille af på. Da du kom sidste sommer på akademiet som er her bag ved os, havde du nogensinde i din vildeste fantasi forestillet dig, at det skulle gå så kort tid, så var du faktisk allerede på kontrakt op? Nej, overhovedet ikke. Jeg troede faktisk, der ville gå meget længere tid, og hvis ikke overhovedet ikke. Fordi det er nogle rigtig dygtige spillere, der er på kontrakt heroppe. Så det kom meget bag på mig, at det gik så stærkt, som det gik. Og når du siger heroppe, så betyder det også, at du selvfølgelig ikke er herfra. Du er nede fra Randers. Så hvad har venner og familie dernede, dem der ved det vel og mærke nu, at du har skrevet noget? Hvad har de sagt til det? Jamen, de er rigtig stolte. De synes, det er godt gået, og de synes jo også, det var et kæmpe skridt at tage og flytte helt heroppe. Men de er rigtig stolte. De er rigtig glade på mine vegne. Så det er jeg bare rigtig glad for, at jeg har deres støtte. Og hvad er det næste skridt så? For du er jo allerede på U16 DM, det bedste hold i din årgang, når du så spiller lidt med på noget U18 en gang imellem, når der mangler nogle spillere. Du er omkring ungdomslandshold, du er på kontrakt nu. Hvad er det næste skridt i karrieren? Jamen, min næste skridt er bare at udvikle mig som mest muligt og blive den bedste udgave af mig selv. Og så vil jeg rigtig gerne se, om jeg kan nå det der skridt helt op til kvindeliga. Dog ikke endnu, tænker jeg. Det er nok et lidt for stort spring endnu. Men jeg vil rigtig gerne op og spille kvindeliga og gøre mit bedste deroppe og vise, at jeg også godt kan. Det var jo også mit mål at se, om jeg kunne få en kontrakt i Fortuna. Så det er helt vildt vigtigt. Det er vigtigt for mig, at jeg kunne nå de mål, som jeg har sat mig. Stort tillykke med kontrakten i hvert fald. Tak.